Hej alle sammen, og velkommen til en ny fordybelsesdag. Den her gang der skal det handle om kommunikation. Kommunikation. Og hvad var det lige kommunikation det var for noget? Jo, hvis jeg nu lige sætter det lidt firkantet op, så kan vi se her, der er en afsender. Det kunne være mig, der har et budskab, som kunne være kommunikation. Og jeg har en kanal, det er min computer, jeg viser det til jer som modtager, altså I er mine modtagere. Jeg kan gøre det lidt på en anden måde, jeg kan lige tegne Lone her, sådan her. Se, Lone, hun vil rigtig gerne kommunikere med Ole. Og Ole, han er modtageren, Lone, hun er afsenderen. Og hvis man skal kommunikere med andre, så bliver man nødt til at have et budskab. Og Lone, hun har et budskab her. Du er bare så lækker, Ole. Og det har hun så kommunikeret over til Ole, og han har hørt det, og så kan han for eksempel vælge at svare hende ved at sige, tak for det, Lone. Og når han gør det, så giver han det, der hedder feedback. Altså feedback. Og det er egentlig bare en anden måde at sige på, at han svarer. Så igen, afsenderen sender et budskab via en kanal til en modtager. Ikke så forfærdeligt kompliceret egentlig. Der var det der med kanaler. Fordi at, hvad er det nu lige kanaler det er? Jo, altså kanaler er alle de måder, vi vælger at kommunikere på. Og der er rigtig mange. Nogle af dem kunne for eksempel være den, vi lige har nu her. Det er blandt andet ved at tale. Der er også andre, der er for eksempel den, vi alle sammen kender så godt. Mobiltelefonen, den kan vi også kommunikere via. Der bliver kommunikeret via tv-apparatet derhjemme. Der bliver kommunikeret igennem bøger, foto, computeren kommunikerer vi også rigtig meget med. Og så er der også dem, man ikke sådan lige tænker så meget over. Men musik er en anden måde at kommunikere på. Dans er også en måde at kommunikere. Og så er der også kunsten. Der er mange andre også. Der er også blandt andet nogen, der mener, at de kan kommunikere med spøgelser. Men det skal vi ikke gå nærmere ind på. Altså afsender, budskab, kanal og modtager. Men hvad skal vi så lave i dag? I er blevet delt op i 13 grupper. Og hver gruppe får nu et emne, som de skal gå i dybden med og arbejde med hele dagen i dag.